eller en flok kyllinger. Og jeg var så ung. Så højt. Jeg troede fuld og fast. Vi første kærester på månen. Rolig. Prøv at synge det, der står. Men vores himmelrum. For vi er nu er her. Så vi holdt bare verden gående. Jeg troede, vi skulle være Wow, kom Elin. de første kærester på månen. Hvad var der spurgt der? Troede, de skulle være. At hvad med at spørge sådan noget? Det er bare. Publikum! De Det kan. På månen. Og var så fuld. Kom med det. Jeg troede fuld og fast. At vi kunne gå på vandet. Altså ikke en game. Det må sejle på. Den er skabet efter, så ligger nu på YouTube. Nu skal vi at have. Det ode, to, det andet. Jeg vil nu troede, Nej, jumpstyle. det skulle være Kom på syng. de første kærester på månen. Giv it up, Sonny! Troede, vi skulle være. De første kærester på månen. Solen drejer os til. Altså ikke en nationalsang. Der hvor alting starter igen. Landet her. Landet her. Vi har det i dag. Og vi er stadig gående. Meget sker. På sidste skoledag. Jeg blev på YouTube. Første kæreste. Godt indslag. Det var lige, det går ikke. Er det også deres slutning? De første kærester. Jamen, det er politik. Hvad siger han? Vi skal have et billede af manageren. Hvad siger han? Vi skal have billeder af mennesker. Vi skal ikke herover. Nej. Vi skal have billeder af Luk op, hvad have. Jeg kan ikke høre, hvad I siger. Hvor vil ringe med. Hvad laver I? Jeg kan ikke have et billede af mig i hvert fald. Stop, stop.